I lige havde en svær kamp i Horsens. Det svar, I kommer med i dag, hvad synes du, det viser om jer som hold? Ja, altså, jeg synes, det viser, at vi er et rigtig dygtigt hold, og vi har rigtig mange gode individuelle spillere. Og jeg følte, at kampen i lørdags mod Horsens ikke viser den kvalitet, vi har på det hold, men det føler, at den her kamp gjorde i dag, især resultatet også, og mod en god modstander. Så det er godt i hvert fald for holdet, og for selvtiden for holdet at komme tilbage på sporet. Du trækker straffespark i første halvleg. Hvordan oplever du den situation? Ja, jeg tror, det var, jeg ved ikke om det var Bayer, tror jeg, der havde bolden, og så kommer der sådan en 50-50 bold tilbage til mig, og så tænker jeg egentlig bare, at jeg skal komme først på bolden, og så prøve at trække straffespark, og det lykkedes så, heldigvis. Og så laver du en god assist til Kold. Tænkte du, at han skulle sparke den ind, eller noget? Ja, i starten tænkte jeg faktisk, at han skulle spille mig igen, men så vendte han op, og så var han pure alene, og så vidste jeg godt, at han ville score. Så ja. Hvad var det, I lykkedes med i dag, sådan i anden halvleg? Jeg synes, vores spil på bolden i hvert fald, og vi har haft problemer med at være meget direkte. Så jeg har haft problemer med at kunne spille meget fra side til side og ikke gå så meget efter målet, hvor jeg føler, især i anden halvleg. Det reflekterer scoren også i hvert fald, at vi var meget direkte i vores spillestil, og vi spiller meget mod mål i stedet for til siden. Fedt. Tak. Tillykke med det. Tak. Rutineret, mand! Ja, ja. I kan jo det hele.